Godmorgen, William. Hvad dag er det i dag? Hvorfor ligger der gaver ved dig? Hov. Hej. Hej, Oliver. Hvad ligger der på din plads? Hvad? Hej. Hvad dag er det i dag, Oliver? Ligger der pakker? Det er jo ikke julemanden, der kommer med pakker, når det er... Hvad er det i dag? Er din fødselsdag? Bliver du 3 år i dag? Så er det jo ikke julemanden. Så er det mor og far og bedstemor og bedstefar, der kommer med pakker til dig. Der er jo også blommet tæren. Ja. Kan vi se, William? Har bedstemor og bedstefar også købt noget til dig? Så skal vi ikke have sutten mere nu, Aula. Ikke mere sut nu. Ja. Så skal vi pakke dem op. Ja, skønt at pakke dem op. Skønt at pakke dem op og se, hvad der er. Hvad er der så, William? Hun har vand! Hvad er det? Hvor sej! Hvad er det? Det er så... Tænk, hvad jeg kan! Tegne på tavlen, mand, og så kan du selv... Tør det ud. Det er ligesom, når man skal i skole, så har man også noget kridt, man kan skrive på tavlen med og sådan noget. Så kan du øve dig i det, ikke? Nu er det bare den her op. Ja. Og Oliver, han har fået nogle limstifter. Så kan man lime ting sammen. Ja, til det der kreja-ting, ikke? Og nu skal vi bare den her op. Nu må du gøre det. Men jeg tænker... Så kan du også bare give det over. Ja. Det er en gave fra Fætter Bære. Ting. Nå, det bliver godt. Nu skal vi have din tavle frem, ikke også? Er det min fødselsdag i dag? Ja, det er så. Hvor gammel er det, Oliver bliver i dag? Ja, og jeg skal få en saks. Har du det? Ja, det har vi. Skal vi spørge mor, om hun vil komme med en saks? Bed om dem med en saks. For min. Men den her bør du ikke op med en saks, men skal du se? Jo, den sidder med tape, ja. Ja. Det har vi lige havde undersøgt. Du skal passe rigtig godt på den her saks, ikke også, mamma? Hold skal helt ned her. Så, William, ja, jeg tror, skal vi vise ham lige, hvor den skal være. Hold på saksen, og så skal du have den. Det er rigtig svært. Den skal helt ned der. Se, helt ned her. Men du skal være meget forsigtig med den her saks. Sådan, og så klipper du. Hjælp ham nu lige. Det er rigtig svært, ikke? Du kan godt, William, men det er rigtig svært. Sådan, så kan du nemlig åbne den op. Sådan, skat. Så kan du åbne den. Åh, hvor heldig. Igen, så er det fordi, så vil jeg nummer det her. Ja. Det er fordi, så vil jeg nummer det her. Det er fordi, at... Ej, nu gør jeg en ordentlig. Modellere mig op til du og slet ikke. Jeg vil en ordentlig. Hjælp mor og slet ikke med at åbne den. Jo, det gør mor, det gør mor. Og har du en pakke hver dag, selvom... Så er det ikke godt. Ja, det ligger vi ind i kassen, ikke også? Det skal vi nok få brug for. Peter B.R. han ved bare, at I godt kan lide modellere vores. Det er ikke der modellere vores, når jeg får så meget. Ja. Og når jeg har fødselsdag,
så siger I til alle, at jeg ikke spiller mere mod lever. Det kan du bruge, vi kan også. Juppi, hvor fint. Så pak den sidste op. Oliver har to tilbage. Mm. For min fritabilsgave er den der. Ja, hvad for en? Nå, nej, du er rigtig heldig, du har fået tre gaver. Det er jo ikke din fødselsdag. Du burde faktisk kun have fået måske én gave. Det er min fødselsdag. Så har du fået tre gaver. Og vi skal have kage. Ja, I måske på lørdag, ikke? Det du har fået der. Hurra, lad mig tage. Et nyt puslespil. Det skal vi sidde og lave. Sådan. Er du godt klar over, at det puslespil her, der er 100 brikker. Det tror jeg ikke, vi bliver færdige i weekenden. Ej, det kan godt være, at det tager to weekender, før vi bliver færdige med det. Nå, det glæder jeg mig til, hvis vi skal lave. Åh, hvad har du fået? Måske det samme. Nej. Det er ikke det samme. Nej, han er heller ikke gammel nok. Der er ikke flere gaver, skat. Du skulle være rigtig glad for, at du har fået nogle gaver. Men du har fået 4. Ja, det er også hans fødselsdag, ja. Pakker du den op, lad os se, hvad du har fået, Oliver. En taske. Så har du også en taske, du kan tage med i børnehaven, når I skal på tur. Nå, hvor sejt. Så kan jeg bare den op i min arm. Ja, du kan have den om på ryggen, ligesom når William han har en taske med i børnehaven, ikke? Nu har du jo også startet i børnehaven, ikke? Ja. Ja, og så kan man vise min. Ja, det kan du. Så har du en pakke tilbage. Skal vi se, hvad der er i den sidste pakke, Oliver? Det er den store pakke. Det er den store pakke, ja. Lad os se, hvad der er i den. Du kan bare stille tasken på mors stol. Flot. Lad os se, hvad der er i den sidste pakke. Hvad er det? Jeg kan ikke se, hvad der er. Se, hvad der er. Skønt, der er pakket op. Hvad er det? Det er det her. Er det det? Prøv lige skønt, der er pakket op. Jeg kan slet ikke se, hvad det er. Hvad er det? Prøv at lægge den ned på bordet, så vi kan se, hvad det er. Et skyggeteater. Et skyggeteater, ved du hvad? Så kan vi lave teater. Så kan bare William lave teater for mor og far. Så er der en drage og et slot, man kan lave. Nå, det bliver sejt. Far, vil du ikke have, at mig og mor og Oliver, vi er den, der laver teater, og du titter på? Jo, det vil jeg i hvert fald elske. Det vil jeg synes var rigtig hyggeligt. Så kan man slukke lyset i hele stuen, og så kan man der være lys inde i teateret, og så kan I lave det. Det bliver spændende. Det må vi prøve i weekenden, ikke? Ja! Yeah. Og det der. Hvad siger man så, Oliver? Man får det her. Ja, også det der. Man får det her. Når det var det her tegn.
to hvide. William, kan du fortælle Oliver, hvad man siger, når man har pakket sin gave op? Man siger tak for gaverne, ikke? Man siger tak for gaverne. Ja, kan du sige tak for gaverne? Kan du ikke det? Tak for gaverne. Velbekomme. Tillykke med fødselsdagen, skat. Ja.